Her folkens, i dag vil jeg lave sådan et familiefabrikken tag. Jeg ved ikke, hvad klokken den er. Det er sådan her. Men jeg vil bare lige lave en video, inden jeg gik i seng. Der er spørgsmål. Jeg sætter tagget, skal jeg sige. Ja. Hvad spørgsmål er? Hvem er din yndlingsperson fra familiefabrikken? Og det må nok være mor Anne, tror jeg. Hun er så grineren. Hun er så sjov, når hun taler. Og jeg har set alle afsnit af familiefabrikken mindst 7 gange. Og så næste spørgsmål, det er, kan du godt lide Mikkel Kessler? Og ja, det kan jeg godt. Og næste spørgsmål er, hvor gammel er Gekko? Jeg tror, hun er 25. Ja. 25, 27, 28, tror jeg. Jeg ved det ikke. Næste spørgsmål er, hvor lang tid har du været familiefabrikken-fan? Og det har jeg været i 4-5 år nu. Lige sådan jeg fandt ud af, faktisk, der var nede i familiefabrikken. Og det var Lene Kessler, og hun var meget. Jeg har så billeder af hende, sådan, ja, hun er da meget pæn. Jeg tænkte lidt i starten, at hun var grim i starten, men altså, da jeg sidder hende lidt, så tænkte jeg, ja, men det er ikke udhængt, det passer. Det er personligheden, og den synes jeg, hun har passet rigtig godt ind i. Og ja, det var egentlig de spørgsmål, jeg havde, og vi ses. Hej hej.